Når I pakker dem her ud, rulledørene, så er der lige nogle beslag, I skal sætte på rullen. Og de passer ind. Vi plejer at sende færdig knægt. Fordi I altid bestiller på specialmål. Ja, så er derfor. Men hvis det er standardmål, så kommer de der og skal kigge på. Sådan, ja. Jeg har fått det til. Og bare har knægt op i... Og jeg har fått det på. Når man sætter den her over på... Man skal selvfølgelig altid sætte den i hængselssiden af den eksisterende dør, så den eksisterende dør lukker indad, hængselssiden herom, og så sætter man den her. Og man skal huske, at man må aldrig gå længere ind. Indvendig karm her må kun komme dertil, fordi ellers kan man ikke få fat i den om fra den anden side. For det er håndtaget, det her jo. Vi bygger kasser. Hvor meget den fylder. Altså her fylder den 7,4 herude. Men selve kassen fylder, jeg tror det er 5 cm heromme. Ja, 5 cm, så er man på den sikre side. Ikke? Så herind løfter jeg den lige lidt op fra gulvet. Og der kan tit være, at man skal bygge den lidt op. Det kommer helt an på, hvordan det passer med nede i bunden her. Men tigest er det bedst at få skinnerne under fodlisten, så folk ikke sparker til bundlisten. Okay. Vi prøver at sætte den der. Og skruerne her, de kommer jo med i kassen. Ja. Skinnerne, der skærer vi, og det står inde i kassen. Man skal tage målet her indenfra, inden for den inderste kant her på beslaget, over til lysningen, og så læg 8 mm til. Eller med 1 cm er også okay. Men det står i kassen. Mellem 8 mm og 10 mm. Okay? Og så skærer man dem jo. Her, måler herude, helt udefra. Skærer. Og så er der nogle huller, man lige skal bore. De er mærket op, hvor de skal bores. Lige en 3 mm bor. Og så skal der tape på. Og der er en rille, hvor tapen passer ned i, så det kan man heller ikke. Og så lige ikke køre helt hen til enden, lige have lidt plads der. Sådan. Sådan. Tager man kosterne, som også er med i kassen. Og der er skåret af i den ene ende, som det her. Det skal vende indad. Så man lige får det ind. Ind i den rille, som der. Skubber dem helt op, og så lige trækker dem en 3-4 mm tilbage. Og grunden til, at man gør det, er det, fordi der skal være plads til den lille pæl, som sidder heroppe på beslaget der. Og så lige skærer det af. Bum, bum. Sådan. Så tager man dæktapen af. Godt se, det er et problem, som ikke har negle. Sådan. Der.
Sådan. 2 små skruer, som er med i kasserne. Begynder man altid fra bunden, hvis det er muligt. Hvorfor det? Fordi det er nemmest at styre. Fordi når du ruller den hen, det skal jeg lige vise dig, når jeg kommer til toppen. Fordi så støtter den ned på bunden. Ja. Sætter den ind i beslaget her. Og det er vigtigt. Der er 3 steder, den lige skal passe ind. Flugter hen. Laver den så lige som muligt. Skrue på. Ind i det hul, man har boret for. Hvor er det først? Og så tager man toppen. På med den. Og det er der, det er bedst at have bunden installeret allerede. Fordi så kører man bare hen. Lige have et par millimeter. Så den er fri. Ikke ret meget mere end et par millimeter. Sådan. Skruer den fast. Nu trak den lidt, men okay. Og hvis man så er tilfreds med det, sådan. Så på med de små hvide her. Dæk knopperne. Og så kan man ellers prøve at justere. Og vi plejer gerne lige at tjekke, om den kan holde til lidt vind. Det er ikke en stormdør, og der er heller ikke andet lås end de der magneter. Men den skal gerne kunne holde til lidt vind. Og så ellers kører den selv tilbage. Ja, det gør den. Men ellers kan man jo hernede med en 4 mm Umbraco, der kan man justere her, i det hul der. Og der viser også, hvad vej man kan stramme den og løsne den. Der. Og der skal den bare have en masse omgange, for at det virkelig ændrer noget. Nu kan du se, hvordan den kører nu. Sådan her. Hvis jeg så strammer den. Så kan du se, nu vil den ikke holde sig selv, fordi jeg har strammet den. Det er der, man kan justere det. Hvis man virkelig vil, så kan man tage den af. Og så om på bagsiden. Jeg kan lige vise jer det her. Det er det samme. Så sidder der faktisk en her, som man kan poppe ud. Skal jeg prøve at gøre det. Sådan. Og så kan man gå ind og gøre det manuelt. Og der skal ikke så meget til. Så det kunne jeg godt gøre ved den her. Tag den ud, og så løsne den. Ja. Og det giver meget, når man gør det herom. Og det vi gerne fortæller kunderne, det er, at de skal holde den her ren. Så der ikke kommer så meget skidt hen foran magneten. Fordi hvis der er skidt foran magneten, så kan den ikke holde. Så. Altså man kan godt. Samtidig sætter vi en kuglelås på her. Men det er kun, hvis kunden siger, at de gerne vil have det. Okay. Ja. Det er sådan lidt specielt, hvis vi gør det. Og som sagt, den kan også godt installeres inde i karmen. Hvor de sidder begge to inde i karmen. Men det skal være meget nøjagtigt, for at det kommer til at virke.